Jeg hedder Sara. Jeg tog min almene studentereksamen ved Tønder Gymnasie i 2019. Og nu er jeg praktikant i Washington D.C. I dag er en lidt historisk dag, fordi at Donald Trump bliver indsat som præsident. Der er stadig mange, der er dukket op, og så ser de inauguration på tv'et. Jeg trækker stadig meget på alt det, jeg har lært på TG. Min samfundsforståelse, mit engelske, sådan noget af det, der gør TG unikt af lærerne. Lærerne brænder virkelig for at lære fra sig og inspirere deres elever. Alt synes jeg også bare, at der er gode muligheder for at dykke ned i det, som du brænder for på Tønder Gymnasie. Jeg har altid været nysgerrig og interesseret i samfundet, og min almene studentereksamen fra TG har både givet mig en faglig styrke, men også selvtillid til at opsøge journalistikken, som er det, jeg studerer nu, og som jeg også håber at gøre karriere indenfor. Så er jeg hjemme igen. Tak fordi I fulgte med her i Washington D.C. Jeg håber, I blev lidt klogere på, hvad man kan lave med en almen studentereksamen fra Tønder Gymnasie.